Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en mega spændende video. Jeg har glædet mig så mange uger til at lave. Og det bliver i dag en giveaway, og så bliver det mit Gosh Lagersalg haul. Hvis I ikke ved det, eller hvis I ikke følger på Instagram eller kigger med på min blog, så ved I det ikke. Men jeg var til et Gosh Lagersalg haul for cirka 2 uger siden, som var det ligger sådan imellem Virum og Hillerød, sådan derudaf. Og det er egentlig fordi en af mine veninder, som hedder Lea, hendes mor, kender en, som arbejder i Gosh, så kommer man ud, det er sådan hver halve år, så er der sådan en lagersalg for Gosh, hvor de sælger mange af deres produkter meget billigere, og jeg har været der til det et par gange før, men jeg tror, det er et år siden, jeg var der sidst, så jeg var sådan mega excited, fordi jeg handler aldrig for Gosh af, det gør jeg ikke, men jeg har heller aldrig prøvet at købe produkter fra Gosh af, som jeg ikke har kunnet lide. Jeg har kun købt produkter fra det her lagersalag, og alle de produkter, jeg har købt gennem tiden, har været fantastiske. Altså, jeg elsker Gosh. Gosh er en af mine yndlingsdrugstore mærker, og der er egentlig ikke særlig mange, der køber så meget hos Gosh, og det synes jeg er lidt synd, fordi de laver så gode produkter. Jeg synes næsten for tiden, at jeg bedre kan lide Gosh, end jeg kan lide Maybelline. Og det er stort, fordi jeg har altid elsket Maybelline af hele mit hjerte, men jeg synes egentlig bare, at Gosh laver så mange fantastiske produkter. Og jeg har købt en masse ting. Jeg har købt nogle ting til mig selv. Jeg har købt noget til min mor, og så har jeg købt noget til giveaways. Der kommer til at være 2 vinder i min giveaway, så stay into the video. English, because jeg begynder at snakke engelsk. Fordi at så kan I se, hvad I kan vinde. Men jeg synes egentlig bare, at jeg vil starte med at vise, hvad jeg har købt. Det første, jeg har købt, som ikke er makeup, det er, eller makeup relateret. Jeg har købt en skin tonic, som er fra Tør, som er til dry and sensitive skin. Og det er egentlig bare en, du skruer på her, og så er der sådan en lille hul. Og jeg har ikke prøvet nogen af de her ting endnu, men jeg glæder mig rigtig meget, fordi jeg mangler en ny skin tonic, og den der kostede 20 kroner, og jeg synes egentlig, den var pæn, og så var den fra Gosh af, og ja. Så har jeg købt en øjencreme, som er også fra Gosh selvfølgelig. Den ser sådan her ud. Det er sådan en rigtig sød lille en, og jeg bruger altid øjencreme. Jeg har en lige nu, som er fra Matas eget mærke, så men jeg har tænkt, at jeg køber en ny, den kostede også 20 kroner, så det var sådan, ja, hvorfor ikke? Jeg vil gerne prøve den, så ja. Det sidste, jeg købte, som ikke rigtig så meget makeup relateret, det er de her falske øjenvipper, som er sådan nogle små nogle. Og det har jeg egentlig bare godt kunne tænke mig på i super lang tid, men jeg har ikke rigtig fået købt nogen, fordi at jeg ville gerne have, at de skulle være gode. Normalt sælger de også, men der synes jeg, det er lidt svært at relatere til, om det er godt. Og så jeg Gosh havde det, og så tænkte jeg, den kostede under 40 kroner. Jeg kan huske, om det var 40, 20 eller 30. Men der er også en lig med, og jeg glæder mig bare super meget til at prøve de her. Så har jeg købt en primer, og det er Gosh's face primer, som er classic. Der var mange forskellige farver, men jeg valgte egentlig bare den gennemsigtige. Den er super, super dejlig på huden. Jeg har ikke prøvet den sådan, men jeg har lige prøvet den på min hånd forleden. Og den er så dejlig. Jeg synes Gosh laver så gode primers. Jeg har ejet nogle andre igennem tiden, så... Og de har bare ikke været så store, så det var jeg helt vildt glad for. Det sagde jeg her, at jo mere du trykker, så kører den her op, og så kan man egentlig se, hvornår man er færdig med produktet. Jeg havde egentlig de der tuber, så man ikke kan se, hvornår man er færdig, fordi det synes jeg bare er irriterende. Så jeg elsker Gosh's indpakning på deres primers. Så valgte jeg at købe en Gosh mineralpuder, som jeg egentlig har set, de har i butikkerne, fordi jeg var i Rosengårdcenteret om søndagen og lige kigge ind i Føtex, og der så jeg, at alle de her ting, jeg næsten købte, dem har de faktisk, så det er egentlig ikke, fordi det udgår. Jeg har altid tænkt, at det har været udgået af kollektioner, de har solgt, men de har også med dealer og sådan noget, så det var meget excited over. Så jeg købte egentlig den her. Jeg har aldrig rigtig prøvet en mineralpuder før, så den koster 20 kroner, og så er den i 02, og så er den bare sådan der, og så åbner den her, og så er puderen der. Jeg glæder mig så meget til at bruge den her, altså sådan virkelig meget. Køb 2. BB Cream, CC Cream, og først har jeg købt Garnier's særligt det. Jeg har købt deres BB Cream, som er i 01 Saint. Og det var egentlig den nyeste, der var, og jeg tænkte, det var svært at køre rundt, fordi der var så mange mennesker, og så tænkte jeg bare, jeg tager bare den nyeste. Og den har SPF 15 i, og det er All in One BB Cream. Og jeg vil gerne prøve den her i så lang tid, men jeg synes egentlig godt, at det er lidt dyrt i normale butikker, så derfor så køber jeg det ikke. Men jeg glæder mig ultra meget til at prøve den her, og den ser bare super dejlig ud. Så yes. Så har jeg købt en CC Cream, og jeg aner faktisk ikke rigtig, hvad forskellen er på en BB Cream og en CC Cream, fordi jeg ikke rigtig sat mig ind i en CC Cream. Men jeg købte den her, fordi de begge to kostede 40 kroner, og de er oliefrie, og den her er. Og den købte jeg også i den lyseste farve, som er 01, og jeg glæder mig mega meget til at prøve det med, fordi jeg har faktisk ikke rigtig prøvet nogle BB creams eller foundations fra Gosh af før, og så koster de 40 kroner, hvilket er så sindssygt dejligt. Jeg har købt mere fra Gosh BB Line, eller hvad den hedder. Det er den her BB Skin
Perfect Kit, som er highlighter og concealer kit, som så sådan her ud. Jeg har faktisk aldrig rigtig prøvet concealers i bøtte før, og I kan se, der er to concealers, den ene er jo nok under øjnene, så det er uretheder, og så er der en highlighter, og for det første, så synes jeg, det her sæt, det er så sødt. Det er virkelig nemt at skulle tage med, hvis du skal nogen steder hen. Ej, der er sgu lige et spejl der, den bliver mere lige. Og den koster 20 kroner, og det sælger de også i butikkerne, det her, så jeg glæder mig mega meget til at prøve om det. Køb det mascara, og jeg tror, i min sidste 20 video har jeg sagt, at jeg ikke har brug for mascara. Og det har jeg ikke, jeg har overhovedet ikke brug for mascaras. Men jeg er sådan en, jeg kan ikke lade være med at købe dem. Så jeg har købt en Gush, der hedder den her Double Perfection Mascara, som er, der er en under eye og en over, og den kostede 20 kroner, så jeg tænkte bare, jeg skal prøve en mascara for Gush. Jeg har altid købt rigtig meget mascara nede til de lærer sig. Og det har egentlig været det samme, jeg har købt, og nu tænker jeg lige bare, at prøve noget nyt, fordi jeg har stadigvæk nogle af dem, som jeg købte for et halvt år siden, som jeg ikke har åbnet nu, så jeg valgte egentlig bare at købe den her. Så købte jeg en Gush eyeliner, som ser sådan her, som er i black. Hvis nogen af jer ved det, eller har fulgt mig lang tid, så er jeg røv dårlig til at lægge eyeliner. Jeg er virkelig dårlig, jeg kan slet ikke finde ud af det. Jeg prøver at købe så mange forskellige eyeliners, fordi det kan være, at nogen af dem virker for mig, så jeg håber lige, at den der den gør. Så det gør så 20 kroner, og så tænker jeg bare, nu prøver vi sgu. Så købte jeg to almindelige eyeliner. Jeg købte faktisk tre, fordi der var tre for 20, men min mor, hun ville gerne have en. Og det er sådan en her eyeliner, hvor det er sådan en her tusser, og det har jeg aldrig købt før for Gush af, så. Og så nede i bunden, så er der sådan en her spudge, som du ligesom kan tage det ud. Og jeg har fået at vide, at de her eyeliner skulle være så gode. Jeg ved ikke, om de er water. Det ved jeg sgu ikke. Der står altid, the ultimate eyeliner. With a twist. Ja, det hedder bare black and black. Back in black. Back in black hedder de her. Så købte jeg en lipgloss, og det var egentlig fordi, at min mor ville have den her. Eller hun har skrevet en liste over de ting, hun ville have, og så købte jeg dem til hende. Og hun ville have den sådan en lyserin, og så sådan her, så synes jeg bare, den var så smuk. Så vi har den samme. Det er måske lidt dumt. Men det er bare en lip shine, som der ikke står noget farve op. Jo, her. T-Wit. Tree Rose 03. Og jeg synes, de minder mega meget om H&M's. Det er måske bare mig, men det er egentlig bare sådan en her, jeg kan lige smudge den her. Den ser bare sådan noget. Super, super smuk. Og så dufter den bare. Så købte jeg to af de her Gush's Forever Lip Shine, som jeg virkelig gerne vil prøve. Og jeg tænkte slet ikke, at de var der, fordi de er lige kommet ud. De koster så også 30-40 kroner, så var det sådan et new collection, hvor alle de deres nye ting var. Jeg købte først den, som hedder Flirty Dreams, som ligner lidt, den kunne være godt sammen med min lipgloss. Det er bare en super smuk sådan peachy farve. Og jeg elsker sådan nogle her lip tusser, pensel, det er min yndlingsformer for læbestiftartigt. Og så købte jeg den her, som hedder Funky Friday, som er en super. Ej, den er også smuk, den her. Den der her. Ej, jeg kan slet ikke. Den er så overdrevet smuk, og jeg vil gerne købe flere af dem her, fordi at de ser så smukke ud, men jeg tænkte også, støtter lige. Så købte jeg en nylock, og det var den, jeg havde på i min Watch on My iPhone, og den ser sådan her ud, eller Watch on My iPhone. Den hedder Mish 597. Det var egentlig bare sådan rigtig mintgrøn, og den havde jeg på min skole til gamle livdag, fordi at jeg var helt sort i tåret, så jeg ville egentlig gerne have noget, som var lidt farvet, så den valgte jeg at købe. Den kostede 10'er, så why not? De sidste to ting, jeg har valgt at købe, det er først og fremmest en blush, og den hedder Bounty Pie, som er super smuk. Den ser sådan her ud. Jeg har røget i den, hvis I kan se det, og det er egentlig bare sådan en, du kan godt bruge den her som en highlighter, og den der, og de der som blushes, men hvis du blander det sammen, så er det jo bare en blush, og den er super smuk, den her, altså. Jeg synes også bare, Gush's indpakning på de er så smukke, altså. Jeg er helt forelsket Gush, altså jeg er så forelsket Gush her nu. Love it. Købe en highlighter, som ser sådan noget. Den minder mig mega meget om Bobbi Browns, og den her, den er i farven 002 pink. Den er så smuk. Den er virkelig så smuk. Den er så smuk. Hold nu op, hvor den er smuk. Jeg kan slet ikke styre mig. Det er de smukke der. De kostede også 20 kroner. Det var egentlig alt, jeg valgte at købe. Jeg prøver at gå hurtigt igennem det. Det er egentlig, fordi jeg er så excited. Jeg er så glad for alle de produkter, jeg købte for Gush. Jeg synes også, det er fantastisk produkt. Mærkeprodukt. Som jeg sagde før i starten, så kommer til at være to vinder. Jeg har lavet sådan en lille goodie bag til jer, og den ene kommer til at være en giveaway på min Instagram, og den anden kommer til at være på YouTube, så man kan vinde to kan vinde. Og nu vil jeg egentlig bare vise, hvad der er i. I den til YouTube er der først og fremmest to af de her Dennis Knudsen Makeup Guide, som er trin 1, og
Der er to, fordi du kan have en selv, du kan give den til din mor eller en veninde eller noget lignende. Og Dennis Knudsen er jo super god til sådan noget her med makeup, så dem kan I altså vinde. Så kan I også vinde et sæt her med Nylax, hvor der er fem i. Altså det er ikke mig, der har ødelagt det så meget. Det er egentlig fordi, jeg har haft det i posen, så det er altså blevet sådan lidt, og det må jeg undskylde. Men det er fra deres serie, den der Oh My Gosh. Så det kan være sådan også med. Så kan I vinde en mascara, som er en af mine yndlings for Gosha. Det er den her, der hedder Amazing Linking Build, som er en brun mascara. Det er det en brun mascara, fordi at, jeg synes det er mega flot, når man har brun på, og jeg ejer dem selv. Så jeg tænkte bare, så kan man prøve noget andet end sort, fordi man kan altid gå og købe sorte. Men der er ikke særlig mange, der vil gå og købe en brun, så jeg tænkte egentlig, den kan I vinde. Og den er i dark brown, så det er jo ikke fordi, den er lysebrun. Den er mørkebrun, så det er ikke fordi, man kan se forskel så meget. Så kan I vinde sådan et her lille pigment, som jeg har valgt at købe i lyserød, fordi jeg synes, at den var så sød. Den er i farven Baby Doll, som egentlig bare er en pigment og en skygge, og Gosh laver virkelig gode pigmenter, altså. Så gode. Jeg ejer selv et par farvede stykker i blå og grøn, og sådan noget, som jeg bare elsker. Og så kan I vinde tre øjenskygger, og det er egentlig bare deres helt almindelige øjenskygger. Og det er heller ikke mig, der har åbnet dem eller noget. Det har de jo været, fordi der lærer sig, at jeg har købt dem. Og først og fremmest kan I vinde den her, der er i sådan en mørkegrøn. I kan lige se den her. Så kan I vinde sådan en her double eyeshadow, som er sådan her. Og så kan I vinde sådan en her sandfarvet øjenskygge. Jeg har egentlig valgt at købe noget, som er lidt anderledes forhold til, man normalt plejer at købe. Og det er egentlig bare, fordi jeg synes, det kunne være lidt sjovere, end bare at købe helt brune og sorte, fordi det kan man altid gå ud og købe. Men det er den, du kan vinde for min YouTube giveaway. Det eneste, du skal gøre, det er at være abonnent på min kanal. Du skal like den her video. Og så skal du skrive ned i kommentaren. Hvad skal du skrive? Du skal skrive, hvad for en video du vil gerne vil se fra mig, og hvad du egentlig synes, jeg skal lave mere af og bedre, og skriv noget positiv kritik eller noget, eller jeres yndlingsmakeup mærke, eller bare skriv et eller andet. Det kunne være så fedt, hvis jeg skrev noget, ikke noget langt, men noget, jeg kunne sidde og hygge mig med at læse i hvert fald. For min Instagram giveaway er der sådan lidt af det samme. Der er også to af de her Dennis Knudsen makeup guide. Der er også et sæt af det her, det er bare en anden formel, men der er også et sæt af de her. Så kan du også vinde et pigment. Det her, det er bare en lys, som hedder vanilje. Du kan også vinde en brun mascara, som er den samme som den anden. Og så kan du vinde tre øjenskygger, og det er forskellige end de andre. Den første er sådan en her kobberfarve, der er en hvid farve, og så er det den her virkelig smukke brune, som jeg faktisk selv ejer og også købt til min mor. For at deltage i den her, som er på Instagram, der skal du bare være følger på min Instagram, som er Mia Friis. Så skal du egentlig bare hashtagge Mia Friis giveaway på en af dine billeder. Det kan være et selfie, eller det kan være et outfit billede, eller det er fuldstændig lige meget, hvad det er. Og der kan du kunne deltage lige så mange gange, du har lyst til på min Instagram giveaway. Det kan du egentlig også på min YouTube, hvis du har lyst til det. Men du skal egentlig bare følge mig, og så lave et hashtag. Og så trækker jeg egentlig bare nogle vinder, og jeg tror, jeg gør det om en uges tid eller noget. Og jeg håber virkelig meget, at I vil deltage, og det er også super mange tak for, at I har støttet mig igennem alt, og jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den her video, og så ses I bare i min næste. Hej hej, love you! Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave et samlet haul. Det er super lang tid siden, jeg har lavet et haul.